Halløj, og velkommen til. I dag, det er sådan en blanding af lidt gameplay og lidt snak i lobbyen. Og det var sådan, der var det der event her den anden dag, hvor der skulle ske sådan noget klokken 8 med den der Ice King oppe ved Polar Peak. Og der var vi lidt nogle idioter og queue op for sent, så vi missede det. Og det snakkede vi lidt om. Jeg var ikke tiltet. Fondag var nok lidt små tiltet. Og ikke glad i hvert fald. Udover det, så må I gerne gå ind i itemshoppen og trykke ned i højre hjørne, hvor der står Support og Creator. Så kan I skrive kønne her, eller I kan også skrive alle mulige andre navn, hvis I har lyst til det. Det er bare vigtigt, at der står et navn, vil jeg mene. Fordi så støtter du en eller anden, om for ikke at støtte nogen. Om det er mig eller en anden, det må I om. Jeg har lyst til pris på det, hvis I skriver mit navn i hvert fald. Men nyd videoen, og lad os se her. Det er mig her. Jeg har. Der er en fly, han sidder her. Der kommer en til os. Han er ramt ben. Nok. Flyet kommer nu. On my way. Okay, hvor er dem i flyet? Her er den dit ud. Ja, jeg når bare lige at komme, så... Er en nede. Ja, det er nok en. Men jeg mister så også lidt liv i processen. Ah, det er to eller noget. Jeg får lidt mat. Det har jeg lige glemt. Ah, jeg tog du. Jeg har glemt, jeg havde mat. Ja. Det kan mat. Nej. Jeg har smidt det 300 baner. Guys, der er altså kun 5 minutter til. Vi skal også være i lobby og sådan noget, skal I huske på. Vi prøver at finde nogen. Så bliver Fondak glad. Haha, her er det bladet, Fondak. Haha, lol. Bimse er bare min ven, han er ikke. Ah, her er det bladet igen, Fondak. Jamen, jeg hader dig. Det er det, jeg gør. Vi skal skynde os, men der går 5 minutter til. Nej, jeg kunne ikke flot. Det var faktisk ikke med vilje denne gang. Fondak, det var ikke med vilje denne gang. Oh my god. Okay, undskyld, Fondak. Det er okay. Jeg kommer bare til space. Åh, jeg tror lige, jeg skulle til at gøre det. Ej, hvor er det så ærgerligt, når Vims han får så sindssygt... Okay, der er kun 4 minutter til, guys. Er I klar til det kommende event klokken 20.00 klokken 8? Der kommer til at ske et eller andet. Iskongen kommer. Der kommer til at ske så meget, mate. Åh, jeg glæder mig. Og hvis det er et vildt event, så gør vi også. Så skal man da have et iskin på, næsten. Og event skins! Godt, har jeg det ene på. Åh ja, de skal alle sammen have det på, ikke? Nej, jeg har det jo ikke. Er du ikke 1000? Nej, vi har ikke købt det jo. Ja. Vi har jo ikke købt det. Okay, 3 minutter til. Okay, Der er 2 minutter nu. Nu kan man slet ikke høre jer, fordi jeg har sat musikken så højt. Lad os ready. Åh ja, in-game sounds up, så jeg hører dem snakke. Ja. Kom nu, ready up, guys. Kom nu, mand, jeg skal ind. Bimse! Bimse, tror du ready, Bimse? Jeg er ready. Nå, okay. nu sker det, guys. Kom nu. Se, nu gør alle det, så nu... Ja, kom nu. Ja, nu crasher serverne. Ja, nu crasher de. Det burde de vide. Jeg kan ikke huske, at vent, jeg skal skide. Kom nu! Nej! Connecting to matchmaking. Nej, det er ærgerligt! Ready igen? Jeg kan ikke. Jeg er ready! Jeg er også ready. Fondak er ikke ready hos mig. Jo, men jeg har klikket. Jeg står bare checking for updates. Nå. Nej, men det er også svært det her. Hvad nej, du? Hvad sker der? Jamen bare gå. Du er vips ud. Bare gå. Det er om 20 sekunder, gutter. Oh no. Fondak kan ikke være det med mig. Matchmaking service. Kan ikke være det med mig. Jeg vil ikke miste det. Ja, Bimse, gik du bare ind i solo, eller hvad? Din ja, jeg tør ikke. Fondak kan da fucking hans lobby om.
Jeg er i gang med at joining server, så I'm good. Are you actually joking me? Wow. Jeg er stadig loading. Fuck! Oh my god. Var det latterligt det her? Var det åndssvagt? Der røg i værsting også. Oh my god. Hvorfor? Oh my god. Jeg er lige ved party. Eller der er sne over det hele nu. Okay. Der er kommet en snestorm. Ej, hvor nederen, mand. Come on, Epic. Du kan ikke sætte en time, og så man ikke kan komme ind på jeres lorteserver. Vi skulle bare være blevet inde, Bimse. Vi havde set det. Og ja, ja det skulle vi. Vi skulle aldrig have livet. Nej. Var det ærgerligt. Han tager fly og flyver væk. Det lyder heldigt. Han har ramt 105 på vingen. Og 22 hvid bagefter. Han higer. Han nok tager på vingen. Okay, han har intet hukket med. Og hun killede, eller hvad? Nej. Hvad er det, hun kant? Det er han lige dit kill. Jeg har ramt ham for 180 eller sådan noget. Ja, okay. Og må hun lade mig at stjæle mit kill. Fint nok. Du lader mig det der tank. En mere nok. Kommer en mere. Han er læbet. Der er folk derovre. Okay. Bygger der stadig derovre? Ja. Oj, du nuggede ham. Jeg er launchpadder bag dig. Ja. Han nåede nok at blive racer, tror jeg. Dang it. Hvad er du, jeg skriner? Nå. Hvordan så han mig der? The fuck? No. Oh my god, mate! Deet. Kæmpe KS! Kæmpe KS igen! Nej! Jeg skralder dem for vildt! Jeg rammer begge to en gang i hovedet. I love this game sometimes. Yeah. Jeg havde ikke noget at bygge med, så jeg døde bare så for rent forhold damage. Nå. 100 damage. Wow. Okay. No. The fuck? No. Hygger der, hva'? Hvem er det, du spiller imod? Imod? Ja, dem der! Ja, hvordan? De var da mega søde! Ja, men hvordan møder du sådan nogle typer? Det ved jeg ikke. Oh my god. Nå, jeg går igen. Hej hej. Nej, du må godt være med. Vil du være med? Nej, jeg sidder og laver noget administrativt stuff. Okay. Nå, okay. Jeg var bare nødt til, jeg var helt forbløffet over det der, så. Du skal ikke have de penge fra Malte, eller hvem var der vil give dig penge. Ej! Oh my god. Ja! Yeah. Oh. Enough. Edit den. Kom så! Han er ved, ham der med mordhjelmen. Ain't enough. Fuck, hvor er det her. Bæf. Okay. Yes. Oh, jeg ramte en. Op på toppen af elven. Hello. Hello. Jeg fik dig. Jeg hader fly. Det er dig. Ja, han er oppe. Hvorfor peakede han den? Jeg har ingen idé.
for. Hvad har jeg gang i her? Don't ask. I don't know. Jeg ved heller ikke, hvad jeg laver. Jeg er stuck lidt her, det må jeg indrømme. Det var da meget godt. Så du, mange skud jeg misser fra ham der? Nej, det gjorde du ikke. Nu siger vi farvel. Okay. Mistet der pomskud. Godt misset, mate. Wow! What the? Lad nu være. Okay, ved du hvad? Jeg spiller sol. Det gider jeg ikke. Der står en op på taget, altså. Det skal du have lov til. Okay. Han havde et liv. Sorry, boys. Ja, det er i orden. Ah, der er to. En død, og der er en mere. Oh, what? Han har ramt en del ham der. Der landede den her. Ja. Oh fuck, jeg er ikke med. Der er en del for mig. Han ramte 90. Det er nok, der er en bag mig. Han går bare mok igen. Han ramte 100. Gør lige. Mås. Og bag træet, han er brugt på langt. Nå, der. Jeg kan ikke se en syge på solen. Han ramte 150. Heldig, jeg skader mange ned for dig i det her game, Bims. Ja, så mange tak. What? Nej, jeg ved hele vejen ned. De er på mig, mand. Op. Er der sådan en her? Åh, tak. Hans ven kommer nu. Yes, jeg healer. Ish. Så har jeg bare styr på den her. Not. Kommer hen på mig. Oh fuck. Han nok. En mere. Ej, ikke meds. No, ikke finish. Ikke gør det mod ham. Kønne min bedste. Han går efter det. Nej, gør det ikke. Jo. Kom. Sådan. Her, kom ind mere. Lige under dig. Op og ned nu. Han er på taget. Lige over dig. Kom ned nu. Ej, det er fedt derovre. Mathilde. Ja. Mathilde. Det kan vi bare sige. Sådan. Hvor fuck er du hen, Bim? Jeg har skudt ham her mega low. Ja, en bag. Nå, du har ikke. Jo, han lød der. Ja, han skød mig 20 gange i ryggen, mand. Det var en anden en, tror jeg. Jeg kører en glide. Det er fire, mand. En nok. Hvor godt. Der var ikke... Han er ramt 73. Han er ramt 62. Nice. Oh fuck. Back on. Nice. Tag en pin eller noget. Chief for carry.